Har I selv lavet den her? Ja. Flot. Så det er fugle og andre dyr, der bliver kvalt i menneskers skrald? Ja. Og hvad skal I, skal I komme op med løsninger, eller hvordan der foregår det? Ja, vi har fundet en løsning, som vil prøve at lave, og prøve at se, hvordan det går. Men ja, derfor vi prøver at være en god idé. Ja. Men det var sådan en skraldespand, ikke? Som er sådan rigtig lille, og så man kan komme ud. Og så når man for eksempel holder piknik i parker, eller nationalparker, eller skove, så kan man så den her med i sin taske, og så når man spiser, så kan man bare folde ud. Der. Og så er det en skraldespand. Ej, var det godt. Og så har vi tænkt os at lave sådan nogle skraldeposter, hvor man så kan tage sådan en skraldespand, og så når man går ud igen, så kan man gå forbi og smide den ud. Ja. Og så er det nemt bare lige at tage den med, fordi ja, så kan man bare lige tage den. Det er super. Det er der faktisk rigtig mange, og hvis nede på Bellevue Strand er der rigtig mange, der sviner sådan i weekenden, ikke? Der ligger der rigtig meget skrald. Ja, ja. Så fugle og så går rundt og spiser, ikke? Det er en god idé. Og så hedder det så ligesom for at markedsføre den her idé, og for at folk får at vide, at det er det for os, der står bag det, og det er også, der hvad hedder det, har langt lavet den, og det er sådan, så har vi både en YouTube-kanal og en Instagram-profil, hvor vi lægger billeder op på Instagram-profilen, der lægger vi billeder op hver dag, og så på vores YouTube-kanal lægger vi 2-3 videoer op per uge. Så ja. Og det er sådan, og så er det sådan vlogs og sådan noget på vores YouTube-kanal. Så ja, det er det, vi laver. Kunne du selv finde på at smide skrald i naturen? For eksempel tyggegummi og sådan noget? Nej. Siger jeg. Nej, altså, jeg skal ikke sige tyggegummi, det ved jeg ikke. Det kan godt være nogle gange, hvis man lige kommer gående, og så synes du, nu gider jeg ikke at have det her i mere morgen, så kan jeg måske godt finde på det. Jeg kan aldrig finde på at smide skrald ud af vinduet, eller hvis jeg går rundt og spiser et eller andet, færdig med at spise en pose slik, eller sådan noget, så kunne jeg aldrig finde på at spise, smide den der pose der. Der er også rigtig meget. Jeg har faktisk også mest en organisation, hvor man gør meget for at bekæmpe plastik, som er ude i verdenshavene, altså ude i vandet. Der er rigtig meget plastik, som flyder rundt ude i vandet, som fisk og sådan noget bliver forurenet af og dør af også. Ja. Så det er super godt emne, de har taget op der. Og så sidst, tror du, at det her det kunne blive noget, som folk gad at købe, og det synes jeg bare, måske skulle den bare være, altså det skulle næsten være endnu mindre på en eller anden måde. Fordi det skal helst være sådan en, man bare lige kan have i lommen eller et eller andet, ikke? Selve ideen, det der med, at man har en eller anden skraldespand på sig, som ikke er ret stor, som man bare kan bruge og er rigtig god. Det synes jeg er super godt fundet på. Den her demo, den er jo super godt lavet. Tak. Tusind tak.